Velkommen YouTube. I dag laver vi, jeg ved ikke, kan du den Let's Play eller hvad? Ja. Ja, okay, vi laver vores første Let's Play, og det laver jeg med en, der hedder Tobias. En ny, jeg er begyndt at lave YouTube med. Så, velkommen. I dag skal vi finde ressourcer. Vi har så startet lidt på det. Så jeg har været over hen noget rubber herovre. Vi skal blive hurtigt at sætte YouTube-videoen lige hurtigt i gang i nogle få sekunder. Jeg har lige noget af det her, fordi jeg har ikke slået monster til. Sjovt nok, jeg har ikke engang slået monster til. Det burde jeg faktisk slå til. Okay, pis. Det må være næste omgang i vores Let's Play. Så slukker jeg lige serveren og starter den op igen, så der er zombier på. Jeg ser lige waypoint her, så jeg altid kan finde herhen. Hvor lang tid skal vores video lave? De skal helst svare i 8 minutter eller sådan noget, fordi så mister jeg selve det der, man kalder kontakt til YouTube, fordi ja, det tager for lang tid at uploade dem, og så vil den ikke lade mig uploade dem. Og så ser jeg nogle folk, der tænker, hvorfor fanden køber du ikke bare køber til YouTube? Fordi jeg lige har købt ekstremt meget, derfor gider jeg ikke sådan lige at købe noget lige nu. I må vente til at begynde at sælge. Shit, jeg mangler hurtigt mad. Hvordan fuck kan du mange mad, når der ikke er monster på? Det er sådan på Easy. What the fuck, så der er monster? Fordi jeg kan ikke løbe mere. Prøv at se på dit kød, det der... Jeg har 2 nu. Jeg kan stadigvæk ikke... Okay. Nå jo, det var fordi, jeg kom til at trykke på det der, fordi jeg skulle ind og trykke på de der indstillinger heroppe, ikke også? Ja, så kom du til at sætte den op. Der var jeg trykke her, så fucker min mus, ikke også? Se, de der to, de står det der, kører de sådan derfor. Ja, men vi skal sørge for den på normal, fordi hvis den er på hard eller andet, så mister man altså hurtigt kød. Og det, jeg har mistet hurtigt kød, kan man vel godt sige. Det er lige meget. Okay, der er zombie. Den er på et eller andet. Jeg tror faktisk... Ja, så skal vi bare skynde os og skaffe ting her. Jeg bygger lige et dirt hus. Og jeg skynder mig at komme med. Jeg har fået lige hurtigt noget træ og sådan noget. Jeg skal bare lige hurtigt bygge et nihus ud af træ og sådan noget. Jeg har 34 stykker. Vi bygger bare om på det der dirt, så prøver vi altid at være 3 igen. Vi er sådan rigtig, vi skal have fart med at bygge huset, så det skal bare gå stærkt det hele. Ja, jeg satte lige en webbench i huset. Hvad? Jeg satte lige en webbench. Okay. Kan jeg så ikke huske hvad er, men okay. Det man bygger ud af. Nå, crafting table. Ja, okay, undskyld. Tænkte også, hvad? Okay, jeg har det svært. Hvis det er ud af sten, så ja, hvis det er ud af træ, så nej. Sorry. Jeg har lige... vil du så gå ned i min? Jeg har lavet en træpickaxe. Ja, det skal jeg nok så. Bare smid den til mig her, bare smid den til mig lige herovre. Vil du lige have en smid med? Nej, jeg har ikke mistet ret meget. Jo, jeg har mistet 1, men det er jo ikke ret meget. Nej, jeg gav det bare lige et stykke råt kød. Og grund af at jeg ikke laver videoer lige her for tiden med Gamer Jockey, det er fordi vi er blevet uvenner, men han har smadret sin computer, så det bliver lidt svært at lave video med ham. Han trykker på hver sin side af skærmen. Jeg kan måske lægge et link ud med et billede på Facebook eller sådan noget. Jeg kan i hvert fald love, den er smadret, og det vil den være i et stykke tid. Oh my god, sorry. Ja, det tænkte jeg så også, da jeg kom hjem til ham. Vi skal i hvert fald skynde os og få nogle får, fordi der er ikke nogen får. Jeg kan kun finde grise og hører lige nu. Så synes jeg, inden jeg tændte videoen, der fandt jeg nogle får. Hvis vi skal bare have fundet 2 stykker jern, før jeg begynder til at hakke får, fordi jeg vil helst gerne beholde dem. Og sådan noget, og sådan noget ved. Jeg beholder dem enten, eller så slagter jeg dem lige sådan, fordi at det er et eller andet nyt noget, fordi sådan man lige begyndt på en survival og sådan noget. Ja, så starter jeg med at dræbe dem.
Vi kan lige hurtigt skaffe noget ved i en fart. Så skal vi... Ja, Fuck. løbe lidt. Fuck. Hvad er det? Jeg vil bare angribe fra hver sin side af. Åh, man. Fuck nu væk. Det kan næsten... Det gør fuck min tastatur til spasser, så den kan ikke løbe. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Jeg lægger lige nu. Jeg dør. Jeg er der død som creeper. Fedt. Nå. Et liv tilbage. Au. Ved du hvad, jeg gør det mest kreativt jeg nogensinde har gjort i mit liv i Minecraft. Jeg graver 3 tak ned, og så sætter en blok ovenover mig. Løb, jeg er en endermand efter mig. Nu. For fuck's sake, man. Sådan der, så er jeg gemt. Så er nu har jeg gemt mig væk i løbet af natten. Som er natten altså. Okay, undskyld at gøre det her på en let's play. Det må I virkelig undskylde, jeg gider simpelthen nat lige nu. Vi har ingen skid. Og YouTube, I så ikke, jeg lige brugte cheat. Det så I ikke. Hvorfor? Det er dejligt. Creeper! Jeg har et svært, jeg kommer og dræber den. Nej, den er allerede sprunget. Jeg kommer for tæt på den. Jeg startede den der oppe i vores hus, jeg snakkede om. Hey, hej Enderman, der bærer rundt på en blomst. Ja, Creeperen sprang noget af vores hus. Fuck det. Så får vi også noget af det der... Ja. Nej, det fik vi desværre ikke noget af. Det springer sikkert. Hvordan? Vi skal få nogle, hvad der knogler. Hvorfor? Fordi det skal jeg bruge. Creeper, fuck noget med dig. Har du fundet en hund? Nej, jeg vil bare, det skal jeg bruge til at plante. For at få ved, og så kan vi nok dyr ind i et hegn og alt det der. Jeg har fundet et stykke indtil videre. Jeg har løbet lige efter den skeletons. Et spørgsmål. Kan vi ikke bare lige gå til nat i? Nej, kan du ikke lige hurtigt give mig en ting? Hvad det hedder, de der saplings, eller hvad fuck de nu end hedder. Ikke dem. Nå så, hvad mener du så? Død? Nej, ikke dødt. Jeg havde dødt. 3. Ja, tak. Og det er en webbench oppe i vores hus. Ja, det er fordi jeg har nemlig 31 stykker sten. Godt. Kan du så lige lave noget stensæt til os? Fordi de her træsvær lige bliver til. Det er fordi jeg skal noget af mine nu. Jeg har nemlig fundet noget kul. Godt. Men du kan også lige lave en ovn, hvis der. Okay, skaff noget mad. Shit. Var det nok? Ja, jeg lavede 2 stensvær. Et stensvær til dig. Jeg skal seriøst have et nyt skin igen. Altså, og fordi jeg ikke har noget skin lige nu, det er fordi 2 af mine bror, som blev hacket. Ja, har du nogle venner, der ser, når du logger ind på skolen eller sådan noget? Nej, jeg har kun min kode nede i skolen. Jeg plejer at have den i mit kanalhus. Lige nu har jeg den ikke hjemme, fordi at det lige blev væk. Okay. Godt, Ja, stålsvær til dig, bagved dig. Kan jeg låne nogle træ? Kan jeg låne nogle træ? Ja, vil du, 13 stykker? Ja, en fart, jeg har ikke ret meget mad. Jeg skal varme det. Kog for satan, kog! Ja, jeg lægger også lige mit mad, ja. Så. Jeg finder lige der, hvor jeg så det der kul. Der var det. Nej, det gør du ikke, det der. Nej, jeg bliver mig nu. Nej, ikke gør noget. Nej, stop. Jeg har et halvt liv, så lad være med at slå mig. Ja, okay, du slog mig ned til et halvt liv, så det er unfair. Altså, du må lige vente til at få noget liv igen.
så må du gerne slå mig. Jamen, jeg har ikke lyst til at slå dig, dumme pap. Nå, men første Let's Play slår mig her, så tænder jeg det igen. Så se YouTube.